Så, jeg vil her vise, hvordan vi kan løse opgave 1a ved hjælp af substitution. Lige nu, der har vi i den ene ligning 4x, og i den anden ligning 8x. Men de to kunne umiddelbart være smart at få substitueret. Men det kræver altså, at vi har lige mange x'er i hver ligning. Så det vi kan gøre, det er, at vi ganger med x, eller med 2 i hvert led i denne her ligning, sådan så vi, ja, netop fordi at vi har det halve antal x'er, som der er hernede. Så ganger vi med 2, så står der 4x gange 2 plus 7y gange 2 er lige med 3 gange 2. De 4x gange 2, så siger vi de 4 gange 2, det er 8, og vi skulle gange med x. Plus 7 gange 2, det er 14, gange med y. Og det er lige med 3 gange 2, som er 6. Så nu har vi altså den anden ligning, den kan jeg lige skrive op hernede, som hedder 8x plus 14y er lige med 6. Så vi kan altså tage det her ligningssystem og løse. Vi skal bruge substitution, så vil vi gerne have... Hvad er der skal? Skal jeg først vise en af mine tricks? Ja, men så kommer vi bare ud med, der skal. Så. Vi har altså de 8x, som vi gerne vil isolere i hver af ligningerne. Så det kan vi gøre i denne her ligning ved at lægge 21y til. Så vi har altså 8x minus 21y plus 21y er lige med 1 plus 21y. Minus 21y plus 21y, de æder hinanden, så der står 8x er lige med 1 plus 21y. Det samme øj. Nej, ikke nu. Undskyld, der var lige en dør, der gik op her. Nå. Det samme kan vi gøre i ligningen herunder. Der har vi de 8x plus 14y er lige med 6. Hvis vi så trækker 14y fra på begge sider af lighedstegnet, 14y fra på højre side, og vi trækker 14y fra på venstre side, så her, der var lige et x på, så har vi altså 14y minus 14y. De går ud med hinanden, så det der står tilbage, det er 8x er lige med 6 minus 14y. Nu har vi altså de her to ligninger her, hvor vi ved, at 8x det er 1 plus 21y, og vi ved, at 8x det er lige med 6 minus 14y. Når 8x både er lige med det her og det her, så må det her og det her altså være lige med hinanden. Så vi kan skrive 1 plus 21y er lige med 6 minus 14y. Så skal vi have samlet y'erne på samme side af lighedstegnet. Vi kan for eksempel samle dem på venstre side. Det gør vi altså ved så at lægge 14y til på begge sider af lighedstegnet, så vi får det til at forsvinde på højre side. Så der står altså 1 plus 21y plus 14y er lige med 6 minus 14y plus 14y. De æder sig hinanden. Så står der 1 plus 21y plus 14y, det er 35y. Og det var altså lige med 6, fordi de her to de gik ud med hinanden. Så kan vi trække 1 fra på begge sider af lighedstegnet. Så står 1 minus 1 plus 35y er lige med 6 minus 1. 1 minus 1, de går ud med hinanden. Det, der står tilbage, det er 35y, og det er jo så lige med 5. Nu kan vi så dividere med 5 på begge sider af lighedstegnet. 35 divideret. Dividerer med 35. Vi skal have y til at stå alene, så vi dividerer med 35. 35 y divideret med 35, det giver y. 5 delt med 35, det kan vi forkorte til en syvende del. Så nu har vi altså fundet ud af, hvad vores y er. Så skal vi finde vores x-værdi. Det kan vi for eksempel gøre ved at sætte ind i ligningen heroppe. Så har vi 4 gange x er lige med 7 gange y. Y det var jo en syvende del. Og det skal være lige med 3. Der skulle stå plus her. 4x plus 7 gange 7 er lige med 3. Så siger vi,
4x, det lader vi lige stå. 7 gange en syvende del, det giver 1. Så der står 4 plus 1 er lige med 3. Så skal vi have x'erne til at stå alene. Så hvis vi nu trækker 1 fra på begge sider af lighedstegnet, så står der altså 4x plus 1 minus 1 er lige med 3 minus 1. Det vil sige, minus 1 og plus 1 de går ud, så vi har 4x er lige med 3 minus 1, det giver 2. Dividerer vi så med 4 på begge sider af lighedstegnet, så får vi 4x divideret med 4, det giver x. Og 2 divideret med 4 kan vi også skrive som en halv. Så samlet set bliver løsningen til denne her ligning, at x, y er lige med en halv, en syvende del.